toppen nummer 4, eller toppen nummer 5, jamen det har vi jo altså lovet, at vi lige skal se et par produktionsvideoer. Det er ikke 20 minutter ad gangen. Nej, jeg vil gerne lige indskyde en bemærkning på den. Den vi skal se nu, den er de to film, jeg har taget ud, er jo fra Printing United i USA. Ja. Og den første, vi ser, det er igen et kamera, en mikrofon og to, der bliver interviewet. Ja. Og grunden til, at jeg siger det, er, fordi det er faktisk, jeg har sendt til dig, der har sendt selve live output. Det vil sige, der kan man se det her, hvad den gør, når vi ikke har tilpas meget bånd. Hvis den er lidt grynet i det, så er det fordi, at det er sådan der. Jamen, den er grynet i det, men det forviser dig, at det er sådan set det, der kommer ud af det, som det ser ud, når man har internetproblemer. Hvad lå I på med, kan du huske det, hvad I lå med internethastigheden? Den lå og kørte imellem, helt ned til 200-300 kilobit, hvor den så begynder at brokse. Det er heller ikke meget. Nej. Og så kører den op til, så normalt, når vi havde problemer, så lå den på den der 1 megabit. Og det gør jo, når vi prøver at livestream noget på 3 megabit, eller 5 megabit for den sags skyld, så prøver den jo at presse mere igennem, end vi har, og så mister vi bare frames, eller den bliver grønnet. Ja. Og grunden til at nævne det her, det er jo mest fordi, at det som vi så prøver på rent produktionsmæssigt, når vi har problemerne, det er i virkeligheden at sørge for, at produktionen, altså nu kan man så se væk fra mig som interviewer, men de to herrer, vi interviewer, vi har faktisk en god tid, så vi prøver så at sige, jamen så må man bare sætte endnu mere fokus på historien, når man har de her tekniske, for vi kan ikke gøre noget, mens vi er der. Nej. Så det er bare lige for at få i jeres input, når I så kameraet her på, så var det også grynet der, eller var det kun på livestream ud? Nej, det var kun på livestream ud, ikke? Jo, der kan også godt skrive grynethed, men det er så, hvis der er forstyrrelser. Ja. Præcis, men det var ikke det, der var issue her. Nej, men det vil sige, at de recordings, I havde, I er selvfølgelig optaget i kameraet også, og så videre, men hvis I er optaget der, så havde I fået et bedre. Ja, ja. Okay. Men vi valgte at tage det live ud, og vi har ikke valgt at erstatte det, fordi vi synes, det var godt nok. Ja, lad os se det. Kom her. This is still Morten from Inkis TV, and we are at the SGI booth, and we are together with two of our very good friends. This is Marcus Timpson and Fraser Chesterman, and I actually had the pleasure of meeting both of you. Not you. I didn't have the pleasure of meeting you, but I had the pleasure of meeting Fraser at August Business Solutions. That's right. In yeah, yeah. And since then, lots of things has happened to you guys. So can you bring a little bit up to speed? What are you up to? Yeah, actually, that's a good question, Morten. Of course. Yeah, no, it's always you come up with good questions, which is really important stuff. So basically, Marcus and I, as you probably know, we ran Imprint. We were owners of Imprint, which was a trade show for the industrial print market. And over the Christmas period a year ago, we sold the business, and that was bought by Reed, who some of you may know, who run Viscom and Promatex, those kind of shows. And Marcus and I are now, we're kind of guns for hire. You know, we're out there. So unemployed, basically. Yeah, we're unemployed. Guys who just like spending time moving around the world, seeing the print world and what it's doing. Hey, selvom at der var en lille smule, men altså absolut live kvalitet, jamen I kom i luften, og det er det. Det er selvfølgelig ikke 4K, men hey, nogle gange må man tage, 0,2K åbenbart også godt nok. Ja, lige præcis. Vi har fået et spørgsmål omkring prisen, og den, den står her. Ja. 9,99. Det er svært at få den shippet til Danmark, skal jeg så helt så sige. Der skal man lige over så der skal man lige USA, eller ja. Nej, det var ikke den, der var problemet. Det var batterierne, der var svære, men hvis du køber det, vi købte den på Amazon, som kom, og de sendte den bare direkte til Danmark. Og der tror jeg ikke, der var noget med import overhovedet næsten. Jo, det var det. Jeg håber, fordi vi har en port momsregistreret, så det var det. Den har du samlet op. Den har jeg samlet op, det men, også det men den røger ikke på dit kreditkort, det er rigtigt. Men i morgen trækker vi den fra din løn. Så er der jo lige det der, når vi er ved USA og ting og sager. De har jo nogle andre P-rates derovre, kan man sige. Ja. Hvad gør I med det, og hvad er udfordringer har I med? Den laver jo kun 60p. Eller kun, men det er også, man skal have kamera. Det er så en ting, man skal huske, det er, at der skal være kamera, der ligesom har support for 60p, eller 30 må det så egentlig også være, tror jeg, den også har. Ja, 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 ja. Ellers så vil den så ikke modtage det. Nej. Og det gør jo som sagt, under nogle specifikke lamper, så kommer der noget
flikker. Ja. Men jeg synes, altså generelt har vi ikke haft problemer med det. Altså man kan sige, med LED-lys bliver det også mindre og mindre problematisk. Det er mest med de gamle dage ting, ikke? Og der har man sige, jamen, hvad det hedder, hurtigere lugtid. Ja. Er typisk det, der altså, løser I cranker op på shotteren, altså, ja. Kører dobbelt shotter her sted på den. Ikke? Altså, det er måske ikke lige det, vi skal kigge på. Men hvis man kigger på vores preview dernede, der er jo ikke rigtigt. Altså, man kan ikke se, der er noget flikker. Og det er jo fordi... Og det er jo det, som vi ofte kører med. Jeg tror, vi har haft et enkelt gang, hvor det egentlig var et problem. Hvor var det hen? Det var i Sverige. Det var i Sverige? Mener jeg. Okay. Og der var lyster fra loftet? Det tror jeg til en af de rum, det vi var i. Jamen, men ikke noget, man ikke kan komme workarounds på med det. Altså, jeg vil sige, at det, som jeg lærte blandt andet at se jeres ting, det var jo det her med, at jamen, hvis vi kan få noget bærbart netværk, som kan altså, bruge flere udbydere, så man har bedre streaming på det, sådan ting, det er faktisk nok det vigtigste, vi vil tage med i forhold til den der. Selvfølgelig. Men vi skal jo nævne, altså vi bliver nødt til, altså vi kan jo ikke bare sidde og rose tingene til skyerne, hvis der er nogle ting, som man skal være opmærksom på, fordi... Ja, ja. Det er jo. Altså, der er jo også en årsag til det i princippet. De står på deres hjemmeside, de sælger til USA, Canada, og der er tæt. Og jeg vil sige, at når man ser på, hvad sådan et setup koster med det hele, er jo utroligt billigt, hvad man får for penge, ikke? Og vi er, tror jeg sige, på hele holdets vegne, vi er fem i firmaet, ikke? Er utroligt glade for det setup, vi har, ikke? Ja. Det er jo en ad-de, altså det har jo... Det. Og så selvfølgelig skal man have sin kamera puttet i og sådan noget. Jo, det er det. Godt. Vi skal, nu ser vi lige den sidste video, og så trækker vi løjet om den spændende. Her produktion her. Så, så skal vi til Grønland. Ja, vi skal løje. Det skal være, det skal være landfast. Det skal være landfast. Nej, nu vil jeg sige, nu har vi både været i USA og vi har været i Japan og Sverige. Ja. Er det den, der hedder noget med Konica? Den hedder Konica, og den er fra samme messe, men der kan man straks se, hvad der sker, når der kommer lidt mere båndbredde på. Lad os se, om vi rammer rigtigt. Den kommer her. Eric, how has the show been for you guys? It's been absolutely fantastic. The foot traffic has been amazing. The people that have come are actual real buyers. That is kind of a surprise, isn't it? It is. You know, so many times you get the tire kickers and the... No, this has been qualified people coming through, a great volume of them, and really we're doing fantastic in the booth. Everything from label to embellishment with our MGI products to our packaging corrugated printer. That is the new I-75? That is 675. Yeah. Allows us to print on corrugated B-flute, E-flute, great for short run package printers. On the label side, we've got our 475i Precision Label Series and our Accurio Pro 230. Absolutely great products, opening up a space in the marketplace that previously was reserved for converters. Now we've got embellishment on a roll for those labels so you can do digital enhancements of them. And then we've got our Accurio wide format UV hybrid systems, which are, that's amazing. We've sold many, many of those at the show.